Det har været en kæmpe succes, det har været helt vildt hyggeligt og rigtig gode arrangementer. Arrangementer, vi har haft, er gået utrolig godt, og der var nogle utrolig spændende foredrag og workshops, som var virkelig udfordrende og inspirerende, og samtidig så en begivenhed som her i dag. Det er jo bare enormt hyggeligt, så vi glæder os meget til næste år. Så det bliver en festival næste år. Det gør det i hvert fald, og det skal nok blive både større og bedre og sjovere på alle mulige forskellige områder.